Hej Danmark. Jeg tror, det er sikkert at sige, at året 2020 har bragt os mange skuffelser og sorger, som ingen kunne have forudset. Corona kom til Danmark i februar, og den 13. marts blev elever og arbejdende sendt hjem i karantæne. Mange ting blev aflyst, og folk mistede deres job. Det var i sandhed et ubehageligt år for mange. Efter den første karantæne fik vi håbet om, at epidemien havde dæmpet sig, men vi så grueligt fejl. Smitten slog frygteligt tilbage i efteråret, og vi blev nødt til at initiere en ny karantæne, som havde en højst uheldig timing med julen og nu nytåret. Vi prøvede trods alt dette at gøre disse helligdage, som de altid har været. Vi prøvede at bevare det, der føltes normalt. Men der var også dem, der fandt glæde i de små ting i de dystre tider, som at gå ture i Danmarks flotte natur, eller bruge den ekstra fritid med deres familie. Vi kunne alle prøve at lære lidt fra dem, der får det bedste ud af tingene. Selvfølgelig samtidig med at passe på andre og sig selv. Men trods alles forsøg på at lysne året lidt op, har det været et begivenhedsløst år for Danmark. Derimod har USA haft et nyt præsidentvalg, som mange blev sent oppe for at følge med i. Det endte med, at USA fik en ny præsident, og vi håber, at vi kan have et fortsat godt forhold med Amerika. Gud bevarer jer alle sammen. Gud bevarer Danmark.